banken. Jeg tror, de er fucking paranoia. Jeg kan godt prøve at løbe over til dig, hvis det er. Jeg tror, hvis jeg har chancen at gå over til ham, for at hjælpe med at få nogle flere skud. Han er fucked op på det tag, hvis det er. Fuck, jeg bliver skudt på. Jeg bliver skudt på. Ja, de skyder over for taget. Han faldt ned. Der skulle ikke en hernede. Jeg er død. Han fucking gik ud for en væg af. Pas på, bag dig. Hvad? Så du det der? Han peakede ikke. Nej, han skød.